I denne video og de følgende skal vi kigge lidt på, hvordan man repræsenterer data på en anden måde, end bare at stille en masse tal op. Specifikt i denne her video skal vi lave et punktdiagram. Vi starter med at markere dataen, vi vil lave et punktdiagram over. Nede i højre hjørne af data for den markerede data, så er der en knap, der hedder hurtig analyse. Den kan vi trykke på. Så vi går ind under diagrammer, og så finde det diagram, vi gerne vil have. Hvis vi trykker på punktdiagram, der kommer sådan et eksempel over, hvordan det ser ud. Hvis vi prøver at klikke på det, så har vi lavet et diagram, punktdiagram over vores data. En anden måde at gøre det på, prøver lige at slette den her, det er at markere dataen, gå op i indsæt, trykke på i gruppen diagrammer, trykke på det, der hedder punktdiagram, og så finde det diagram, vi gerne vil have frem, ligesom før. Hvis jeg trykker på den her, så får vi det her punktdiagram fra før, hvor vi har produceret enhed eller kris op ad y-aksen og antal arbejdere ud af x-aksen. Hvis vi ændrer i det, så kan vi trykke på diagramelementer til højre, som er knappen, der ligner et plus. Trykker vi på den. Herinde kan vi trykke aksetitler til eller fra. Vi kan få navne på data, altså se hvilke data, der er repræsenteret hvor i koordinatsystemet. Vi kan få en forklaring på, og vi kan lave en tendenslinje. Tendenslinjer vil jeg komme mere ind på i en senere video.